smart. Det er smart, ikke? Ja, det får vi ikke at godkende, og så laver vi et nyt. Det vil sige, at man kan få kunst ud på arbejdspladsen, som er en af formålsparagrafen i Arbejdsgrundforeningen, at man skal have kunst ud til folket. Man kan også blive enkeltstående medlem, og jeg ved, at det er nogle stykker, der er til stede her, som er enkeltstående medlem, og også som repræsenteret kollektiv medlemskab. Jeg har lagt på nogle små... Ligesom mig nu som før, vil den nye tid, vælg den glade vej, vis dem at vi kan og tør. Se dig godt omkring, alt det der sker, skylde solidaritet. Vi laver ikke verden om et slag, vi laver verden om dag. Morgendagen skal man blive til, lige nu, hvis du vil. Vi laver ikke verden om med et slag, vi laver verden om hver eneste dag. Morgendagen skal man blive til, lige nu, hvis du vil. Som vi er, det siger vi til hinanden så tit. Vi er jo som vi er, og sådan vil vi også helst blive mere værd. Det synes vi ikke, der er noget unaturligt i. Hvor himmel er så høj og blå, og luften er så ren. Vi snakker det mest rigtige sprog i verden. Hvor børn de er så flinke, og vores kvindfolk er så pæne, og så vi, så rasende velbegavet. Når vi bliver 30 år, begynder vi at blive tyk og fed. Ikke bare så lidt kraftig, nej, smældende fed. Og vi æder og drikker, så vi puster ved. Det synes vi ikke, der er noget unaturligt i. Vi tror en smule på Gud og som, og Gud han elsker os. Det hører vi, når vi går hen i kirken. I grunden kan jeg godt forstå, at Gud han ikke kan stå for os. For vi er så rasende velbegavet. En fynbo og hans kone, og deres børn er flyttet hertil. Ikke bare som turister, nej, de er rigtig flyttet hertil. Og det kan vi vist ikke gøre noget ved. Skønt det er da noget meget uheldigt noget. De har en forskrækkelig masse børn, og flere vil de have. Ja, dem for fyr, de øler som kaniner. Vi snakker aldrig med dem, det synes vi ikke kan. For vi er så rasende velbegavet. De mener vist nok selv, at de også tror på Gud, men sådan noget, det kalder jeg jo ikke at tro på Gud. De vil ødelægge mit egen, hvis de kunne. Der er nogen, der mener, de vist nok er grundvigianer. Nej, jeg synes er så klog, de burde sendes hjem. I alle fald skulle de samles i nogle lejre. For de forstår ikke os, og vi forstår dem. Vi er endda så rasende velbegavet. Oh, it comes to you.
sagde måske lige lidt om det første vers. Dette smukke land, det er dit og mit. Det er et menneskeligt mesterværk. Bygget bid for bid, formet skridt for skridt, til en kæde, fint og stærk. Skabt med det, der står i vores våbenskjold, fællesskab og sammenhold. Og mere nære introduktion til den næste taler er vel så åbent som kan. Velkommen til vores indlæg.